Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Solid Gold med Noofy igen. Og det gik semi. Altså vi vandt et game, og så chokede vi os lidt. Og sådan lidt forskelligt spændende ting, og især, ja, det er måske lidt meget. Men det der sådan var meget gengivende i løbet af den her video, det er at Noofy han er rigtig glad for sniper. Og når jeg siger det, så mener jeg selvfølgelig, at han bliver snipet rigtig meget. Og det er det, ja, altså, det er jo heldigt, det er det der, fordi... Ja, Solid Gold, alle løber med en heavy sniper, eller i hvert fald normal sniper, så han skal lære at passe på. Det er han ikke god til. Han blev ramt med rigtig mange gange. Så jeg skulle sådan babysit ham lidt, passe på. Når han blev sniper, så skulle jeg holde øje med ham og sådan nogle ting. Ja, det... Ja, og så var der lidt sang også. Der var sådan et stemmer, det var lidt blandet. Det var faktisk meget hyggeligt. Ja. Ja, lad os bare komme i gang. Jeg har fundet en næse. Wait, hvorfor er næsen... sådan en maske på, Noofy? Covid safe? Det er, jeg ligner sådan ham der fra, er det Batman, der har sådan, ham der Bane, hvad hedder han? Der er nogen i mit hus her. Nok egentlig var deres hus. Det er simpelthen dit. Ja, men nu er det mit. Han hopper ned. Han er deres igen. Okay, han er ikke anden. Åh, ham er han nu. Han er nok ham her. Ham er, han er et skud. Nej, det var ikke dig, der skød mine ting. No. What? Ja, det er en. Den anden er oppe på taget nu. Han er cracked. Køn, du kan lige nå det. Jeg går der i møde. Kommer. Du skal ikke reload. Jeg er på vej. Det når du ikke. Det er jo selvfølgelig, du havde et reload. Okay, jeg vidste ikke, du var så low. Det... Men ved du hvad, Noofy, så får du mere liv, når du kommer tilbage. Det er meget smartere. Det er så shiny. Jeg står bare her, så er der bare guld overalt. Det står i hvert fald i vejen, det er helt sikkert. Hallo. Okay. Synes jeg, du skal snakke pænt. Det er din redningsmand. Til min befrier. Ja. Bare dejligt at få så mange mats fra Sten. Dejlig dreng. Med det ekstra ben. Han hoppede der, kom der. Åh, det er Pikachu! Fordi han peakede. Også ham. Men også fordi han hed Pikachu, men også sikkert. Ja, men sikkert også det andet. Han døde ikke, vel? Nope, jeg er lige... Han var godt på det. Hvorfor er det, den gør det der igen med zoomet hver anden gang? Det er da pisse irriterende. Hvordan rammer jeg? No, nej, det var ham første. Jeg ramte ham der. Det forstår jeg ikke, Noofy. Hvor er du henne? Hallo. Er du oppe? Er du der? Hej. Jeg rammer ham. Jeg rammer ham 88 i hovedet. Nu skal du ikke gå derovre, jo. Og så rammer jeg ham 13. Så han dør. Men bare rammer ham 12. Hvorfor rammer den så 13? Noofy, kan du ikke bare... Høj, du er. Vent, hvor døde han? Tror han? Nå, det var det. Nu må ligesom, der er der ikke et bud. Der er ikke noget kød! Wait, what? Er det et skamsvin? Fucking ild. Så, ja, det er jo heldigt. Sløp. Der er et bål med lige herinde. Det er rigtigt. Og der er faktisk 2 bål herinde, og der er biler. Kæft, det er vigtigt, det her. Ja, men for helvede, sigtekornet er jo lort. Jamen, det er det. Han stod faktisk helt stille. Vent lige. Okay, jeg lige vores bil her. Hvor er det en bandage? Han laver et hjerte. Nå! Okay, så skal vi ikke gøre noget. Vi kører ned. Nej, det kommer ikke, når de har lavet hjerter. Nej, Noofy. Det er dårlig stil, det der. Ja, det kan det godt. Det er godt. Det er nu, vi har en sur. Det kan jeg godt forstå. Det er det også blevet. Gå ud her. Vi skal dræbe dem. Jamen, Noofy. Du... Jamen, altså, du... What is love? Det ved Noofy fandme ikke en skid om. Baby, don't hurt me. No more. Og cracker den ene. Men du må ikke dræbe dem, jo. Det er sgu da fordi, de skyder for dig med mig nu, fordi du skyder for dem. Jeg har ikke været en del af det her, men det er så meget nu. Du er en del af det. Jeg kan godt forstå, at de er sure. Jamen, hvad tror I? Vi spiller My Little Pony, eller hvad? Der er nogen bag os også. Lad os lige spille My Little Pony. Har du noget ekstra skjold? Jeg skal lige vide, om du er min teamkammerat. Det er der. Kom da! Du double-snipede mig. Det kan jeg da høre. Det er nu fedt. Det er jo din skyld, det her. Nej. Åh, det er det. Nej. Nu er fedt, det er din. Nu er fedt, når folk de viser loft, så viser man loft igen. Så skal man ikke begynde at... Du var ved at skyde min, jeg kørte over dem. Nej, jeg var ikke. Efter så et ladet hjerte, så gør jeg ikke noget. Ej, nu. Det er din, den der. Nå, 25, 25. Fuck, det er en dårlig shotgun. Jeg har fået flere junglevrål, ikke? Ja. Og så har jeg fået 2 pakker. Og så den ene... Den er en ret dårlig pakke. Det er jo ikke så godt. Men den anden, som jeg gemmer til sidst, det er en god pakke. Ja. Ja, for den anden pakke, det er sådan, der er masser af det der sukkersalt-tingling på. Dem her, det er sådan en tredjedel af dem, der dækker det der, så... Ja. Der mangler man lidt sådan den der suge-experience. Ja, men nogle gange, når man har spist mange af dem, så synes jeg faktisk også, det er rart, at man får nogle med lidt mindre på. Ej, det synes jeg ikke. Der er vi sgu forskellige mennesker. Men jeg kan godt lide vise begge to, så det er okay. Det kan vi blive enige om. Ja, det kan vi. Åh, mongrel nakker du lige der. Åh, shit. Det er bare, det er sådan, jeg er. Mm. Der kommer en bil. Ah. Jeg er 116. Det er ærgerligt ikke, men altså, ideen var god. Jeg synes, credit for ideen. Ja, enig. Han bakker han væk, han giver det, han gider ikke fight. Nej. Jeg tror muligvis, han har haft en bedre chance, hvis han havde fightet. Ja, han havde en tag også. Nogen ind mod John. Der er nogen, der skyder med fireworks. Eller proximities. Er det en... Nej, det er ikke en person, det er en... Hvad fanden er det der? En motionscykel? Nå. Det der oven på... Ja. Det er det en person. Ah, for helvede. Jeg ved ikke, om du er. Det er ellers 400 IQ-check. Det er det. Nu fik dagen, jeg bliver snipet. Man kan egentlig også parkere bilerne sådan og blokere med dem. Ja, altså man kunne sidde ind i biler på et tidspunkt og rest. Det kan man ikke mere. Nu gør min sniper det der igen. Ja, jeg kunne godt se. Nu gør den det igen. Så er det ved at gøre det igen. Det er sgu da bare irriterende, at man ikke kan bruge sin fucking sniper. Arme 132. Du er glad for den 132 der? Det er jeg altså. Jeg gætter med dig. Han er vi! Han er meget. Han er en DB! Hit it! Ej, det er også ikke. Jeg hoppede op i en af dem, lol. En med... What? Har du sniped? Big 30, big 30, big 30. Mere end 30. Han er død. For helvede. Hvor er den? Jeg kolder den også. God idé. Ja, jeg tror ikke den anden har en sniper, så vi kan bare stå og have dem. Famous last words. Jeg kan også bare lige en her. De kan da være heldige, at vi ikke gider ramme lige nu. Ja, det, vi gider ikke, det er det. Ja. Vi skal bare ind og være på bushgamers. Skal vi sætte os op i den busk? Der er nogen, jeg har dårlige erfaringer i buske, men okay. Why you bussing? Og nu... Det er derfor, jeg er pussy. Hvorfor er det alle løber med RPG'er? Det forstår jeg ikke. Jeg havde et friskub på ham der, men så gør den min sniper det der igen. Det er virkelig irriterende. Ja, det er ikke... jeg er ikke stor fan af det. Har du storkjørn? Jamen, jeg er PG'en. Ja. Hvem er Pik? Hvad laver han? Crack. Nok. Jeg er fra det andet hold. Det er sjovt nok. Der ender han om nok. Åh, oh, fucking el. What? Hvad ramte den? Jeg har ingen idé. Okay, den forstår jeg ikke, hvordan... Nej, for to. Nej! Nej, vi kan se den sidste der. Fuck, jeg fik en heavy sniper. Det er altså ikke det, man vil have for at skise. Ja, man fik en våben. Jeg har ikke fundet våben. Jeg har no-skubbet en. Bedre. Der er man, et våben der? Han kommer oven os. Ja. Han kom bare ned der, bum. Crack. Oh. Nice. Han havde sgu ikke regnet med at komme så hurtigt ned. Nej. Der er det, jeg lige ser tingene an her nu. Der er også en her. Og en shotgun. Det er ikke så fedt. Jeg har en deagle. Og en shotgun. Jeg har bare sådan en shotgun. Jeg skal bare reload den. Har han både en proximity og en fucking shotgun. Jeg mistede. Han har fået en proximity og en shotgun. Han er heldig, ham der. Åh ja, jeg har lige spildt kaffe ud over mig selv. Heldigvis var det ikke så varmt mere, så det... det er altid med. Ej, Køn, nu skal du ikke komme og tage mit kill her. Jeg mistede. Ja, hvordan ramte jeg dig der? Noofy, du har ham, jeg tror på dig. Noofy, nu skal ham nakke mig også, jo. Eller skrevet mig, det gider vi ikke. Noofy, jeg er en bot. Noofy, hvad er det her for noget? Det var bedre på afstand, men... Men jeg forstår ikke, hvordan... Open! Hvordan jeg kunne skade ham 28... Open! Jeg wallbanger bare. Ham væk. Skynd her! Jamen, du har ham. Ham her, det er ikke mit kill. Ah, okay. Ja, du skynder. Jeg skal lige reload. Ah, du er også dårlig. Jeg bruger en nusk. Han skadede 99! Hvid. Dø ham, Kønne. Han er hvid. Selvfølgelig er han hvid, når han skadede 99. Det kan godt være 99. Ja, han er hvid nu. Han har sikkert meget skjold, eller han har sikkert meget liv stadig. Men du er død. Du er ikke død, Kønne. Jeg troede, han havde 1 HP jo. Derfor begyndte jeg at pickaxe ham. Dårlig information. Tag mere. Men det første var ikke kønt. Det vil jeg gerne indrømme. Det var ligesom om, at der havde jeg sgu lidt svært ved at ramme ham. Men jeg forstår ikke, at der var på et tidspunkt, du løb ind foran mig, og jeg havde lige skadet ham 18 hvid der. Ja. Så løber du ind foran mig, så skyder jeg efter ham, rammer dig, så står der 28 skjold skadet. Og du lægger så meget, at du ikke kunne ramme ham, og så når du skød for tidligt, sådan, så ramte du ham. I don't know. Ja, lad os sige, det var lag. Du kan også sige, det ikke var lag. Den må jeg gøre, men nu gør den det ikke. Du støtter ham. Det er Mr. Pommes, så han vil lige snipe dig. Og redder lige dit liv. NP. Man skal altid lige, når man skal til at snipe. Man skal lige scope en gang. Unscope, og så scope. For at være sikker. Det kunne jeg ikke. Jeg skyder foran. Jeg løber ned! Oh! Predicted! Den forreste af dem, han er okay. 130. Jeg kan godt lide mine raketskyder. Hvor er de henne? Fordi så sender han en raket afsted, så dobbeltsniper vi, og så blablabla. Ja, han skulle stå i åbne og... Oj, det vil jeg gå ind for. Og helvede, Jakob, du vil nok... Kom ud der, kan de? Han er no-scope. Ej, mand. Min prediction på ham den første. Holy mug. Muggafuck. Har du købt hende? Åh oh, ja, hun er boomer villig. lol. Ej, det var mig, der er rich. Adult humor joke. Ja. Jeg tænkte, du ville sådan skyde mig afsted, nå? Nå, ja. Det er meget bedre. Ja. Vent, en gang mere. Au. Jeg troede, jeg var længere væk. Nå, jamen, du kan lige heale lidt, så... Next time, der har vi den. Det var godt, at min shotgun skadede lidt der, faktisk. Okay. Ham jeres gameplan, det er simpelthen bare holde i bund. Og det virkede næsten. Hold da kæft. Vildsvin, du er død. Ellers kunne noget, også selvom det var et vildsvin, jeg sigtede efter. Nå, no-scope. Bare lave sådan en epic montage med en bombe, med dyr. Eller med sådan en no-scope og stole eller et eller andet. Åh, det ville kunne noget. Der var en, der lavede sådan nogle virkelig fede Counter-Strike edits. Jeg mener faktisk han hed Olof. Så lavede Olof Boy hed han. Så lavede han en account som hed Olof Girl, og det var med sådan nogle virkelig vilde edits, men det var bare hvor at alle skuden de bare missede. Sig når jeg skal se den der lygtepæl, Noofy. Det var meningen det skulle misse. Jamen han prøver flank. Hvor kommer han forbi? Oj, det var altså tæt på det der, Noofy. Nej, det kunne være så godt. Dobbeltsnip? Det kan vi godt. Jeg kan smadre bag. Jeg kan smadre væk. Jeg er klar. 3, 2, 1, han bliver for meget, men er snart igen. Lad os flere skyde. Det er jo heldigt. Ja, vi skal lige... Kan jeg nakke ham den anden så? Kan vi ikke bare tage ham dernede? Han står stadig. Jo. Jeg skyder. Jeg skal nok skyde væk, hvis det... Okay. 3, 2... Ej, det er også højt, hvis Noofy. Hvor hurtigt match, når de har en RPG. Lots of damage. Ej, der holdt de lidt meget i bunden. Jeg sad lige og kiggede på min anden skærm, Kønne. Jeg lander. Sådan, Noofy. Jeg skulle lande om the NPC og piger. Åh! Oh. Jamen, stol er... Noofy. Ja, det betyder, at han er venlig. Så skal han dø. Ah, okay. Kønne, vi spiller ikke det spil, hvorfor venner? Fjender er venner, ikke med. Nej, wait. Fisk er venner, ikke med. Okay, men så næste gang du ser et fisken, så skal vi nok være venner med ham. Okay, det var ikke en fisk. Okay, så lover du det også. Måske. Ja. Wow. Så heldig. Why are they rocking? Okay. Virker ikke. Jeg skyder nu, er du klar? Ja, jeg er ved at blive. Du blev skudt nu. Jeg skyder mig selv. Fuck, hvor er du dårlig nu, Pia. Nu skyder du bare dig selv, alt muligt. Det. Oh, fuck. Jeg får en main. Jeg kan ikke bygge. Holy shit. Fucking ramme med det lort. Han døde der. Der var en anden, der tog den. Han var legit one shot, og så var jeg bare med pose. Rest mig i poolen, eller gider jeg ikke reverset? Der er vi ikke i sikkerhed, Noofy. Man kan sige, imens var du ikke sniped. Jeg kan ikke flygte. Jeg er en gravlegård. Jeg er stadig kun eagle til range. Noofy, bliver du lige sniped igen? Nej. Cracker den ene, knock den ene. Det var mig før, Kønne. Det var der, hvor du mobbede mig bagefter. Ja, jeg kan bevæge skud, jo. Kønne, det var mig, men du kunne heller ramme med de skud, du havde. Det kunne jeg ikke. Jeg har ikke flere mats, så... Jeg skød ham igennem hans kone. Det er han ikke tilfreds med. Nip mig. Okay, så. Ja, der var nogen, der skød herovre fra, men jeg troede faktisk, det var mod dig. Det var det ikke. Men jeg kom til at takke buschaufføren. Så klarede jeg lige sådan et team, men ved at takke buschaufføren 10 gange. Det var meget godt. Vi tænker en ting. Kom igen. Jeg er i hvert fald out of here. Der var en sniper i det hus her, det var vist lidt det. Jeg har også kun fået en sniper. Ah, det er også bedre. Nok en. Undefeated. Nej, det bliver ikke kaldt det. Han skal bare en ham her dog. Hvor er han? Ja, han er nede, ham den anden. Men jeg dræber lige ham, jeg synes, jeg kan få en svåben. En god idé. Hvad fanden er han? Back. Det er så mit tredje medkit, jeg bruger i det game. Ved du hvad, jeg holder 3 nu her. Ham der, han havde 3 på sig. Jeg ved ikke, om han bare lavede HS only, ham der. Nå. Åh! Hvad fanden da? Der var sgu en, der skulle have sin mates kort, tror jeg. Ah, men helvede, altså. Hæld mig røven. Jeg er i gang. Eller det er ikke nu. Nu er jeg. Sådan. Jeg er i gang. Men så bruger jeg bare mit ferie-medkit. Jamen, jeg har også fået et mere. Altså, det er forrygt, det her. You got to shut it down. Don't you know, shut it down. Jeg kunne godt bruge medkit mere, Noofy. Ligger der i det. Det kan godt være. Ja, det var 5. Ja, jeg vil bare skudt igen. Nord et eller andet sted. 70. Jeg anede ikke, hvordan de der fungerede. Nej. Hver gang du... Nu fik du gøre det helt forkert. Hvad mener du? Jamen, jeg vil da bare lige få lidt matchments. Nå, matchments. Jeg lægger 3 medkits der, okay. Når du er så stor fan af dem. Okay. Du må tage dem med, hvis det... Nå, han død. Nice. Jeg tager også 3 medkits med. Yes. Jeg ved, dem kan du ikke undvære. Altså... Jeg har brugt lige så mange. Ja, det tror jeg sgu også. Du er i hvert fald nede og ligge nogle gange. Jeg tror lige, jeg hjalp en ind i en boks. Jeg vissede ham og smadrede den væg, han prøvede den. Nej. Der er Noofy. I will not. I'm a survivor. Men du kan godt blive med at skyde. Jeg kan holde dem her i bunden så længe. Okay, kønne. Jeg tror sgu du tæt på et strike på den der. Okay, jeg missede lige midt nu, sgu. Der går jeg op igen. Jeg går de der midkits nu, for det kunne egentlig være meget lækkert nu. Ja, men dem har jeg smidt hernede. Ah, okay. Nok den ene ramte 130. Jeg fik E plus heavy sniper, det kan jeg ondt. Skal vi bare get ind? Altså, jeg får mig til at panikke lidt. Jeg føler for det. Jeg tror... Ramte jeg en der? Nå, det var ikke dig! Ej... Jeg reloader lige nu, okay? Kønni! Det jeg reddet dig igen! Det er bare en redningsmand. Fuck, jeg står der mange gange, man har risset sådan... Match stats. Revive. Ah, okay, kun 2. Okay, så det var den sidste tal selvfølgelig ikke. Jeg brugte ikke medkittet nu, for jeg nåede kun at bruge 5. That's a lot of medkit. Ah, det er en chat.